Åndssvagt. Hey! Hey, mor. Okay, det er onsdag. Ja, onsdag. Ja. Og det handler om reklamer, mand. Ja. Og vi har lige en seddel, hvor vi har skrevet nogle reklamer på. Ja, der er en lotto-reklame. Quick! De er så sjove der, hvor de sidder og skraber, ikke? Og så Ja. hygger vi os. Vi hygger os. Så Okay, så er der sonofonerne. Nogle af dem er gode. Ja. Især dem der, hvor de sidder og synger, hvor der er nogen, der ringer, for eksempel. Ja. De er så Med ham der, hvad er det, han hedder? ham der næren her. Nej, kineser. Nå, kineseren, ja. Hvad er det, han hedder? Jeg kan godt huske det. Nej, jeg kan ikke huske det, men ikke lige nu. Og så er der Sony Ericsson reklamer. De er fandme kedelige. Ja. Der er også Samsung reklamer. De er fandme kedelige. De er dårlige. Ja, og så er der Suzuki-reklamer, det er De er bare han er så træls små at høre og på. rummelige, altså. Han er bare så træls at høre på. Ja, og Lisi-reklamerne. Lisi kører ikke før det virker. Nej, det er Peter. Nej, jo. Jo, Peter kører ikke før det virker. Og så er der Kobær-reklamerne. Jeg har bollerne fra Kobær. Nej, altså den der tyren her. Hallo, så skal I jo et eller andet. Okay, Og så gør det kræfter med selv, og så rører jeg kræfter med af, mand. Okay, godt. Nu er det min tur til at sige noget. Så er der hår og sminkereklamerne. De er sæt gode. Nej. Måske. De er seje. Nej. De er rigtig seje. Især dem på Max Factor, mand. Oh my god. Den har jeg. Den puder der. Oh my god. Hey boy. Move by. You boy. Red mother. Hvis du skal synge den der sang, prøv at lære den. Jeg kan den godt. Jeg kan bare ikke musik. Så har vi faktisk ikke flere reklamer lige nu. Kan du finde på nogen lige nu? Det er de der ostereklamer, mand. Yeah, ost. De der ostereklamer med de der 2 gamle mænd, mand. Ja, og 60-stjernet pålæg, mand. Skide skåren i bakkerne her. Skide skåren i bakkerne. Skide skåren i bakkerne. Hold kæft. Fuck dig! Nu skrider jeg hjem. Nej, du kan ikke. Du vil ikke have dine telefoner med. Du vil ikke have dine telefoner med. Så skriver jeg til dagen og siger, fuck dig, jeg slår. Men nu kæft. Hvis du skriver hjem, så skriver jeg. Nå, kan du... Jo, skide skåren i pakken, mand. Skide skårene. Nå, ja. Kan du finde på 5? Hvorfor stemmer vi Charlie? Fordi vi skulle finde nogle reklamer. Kom med en mobil. Nej, for jeg skal skrive til dagen, så. Hallo, hold nu kæft, mand. Det gør jo ikke med sit liv. Nej, det ved det godt. Men det har jo ikke gået hjem, vel? Spis det! Spis det! Spis det! Spis det! Ej, det er bare så klamt, det ikke? Så oppe i skolen, så smider I rum med sådan nogle stinkbomber. Ja, og så det lugter af rådne æg. Og idræt der. Nå, det er min mascara. Hvorfor har du mascara? Det ved jeg ikke, det har jeg altid. Og i idræt, så Morten han trækker kræfter med bukser ned. Og jeg faldt. Det er ikke godt. Hvad laver du? Nu skal jeg. Ja. Det var så de reklamer, ikke? Nej. Og er det torsdag i morgen? Ja. Det er torsdag i morgen, mand. Du kan ikke se dig, ved jeg godt, ikke? Det tror jeg ikke. Og hvad vil det handle om i morgen? Skiveskåren i parken? Nej, vi gider ikke have, det skal handle om ost. Det skal handle om dig, Anna. Nej, det skal ikke handle om mig. Men så skal det handle om Kobær. Nej, det skal ikke handle om kovær, veller. Du er syg. Nej, jeg føler mig meget rask. Nå.
Nå, hvad skal det handle om i morgen? Det må I lige finde ud af, og det finder vi ud af. Hej hej! Sig nu Hej. farvel.